Og så synes det med, at den er lidt længere væk fra dig. Ja. Yeah. Okay. Så du skal snakke højt og tydeligt. Yeah. Det kan du. Yes. I troede, jeg var gone. Det var jeg også. Jeg valgte at tage en pause. Så ja, vi er tilbage igen. Woohoo, let's go. Og vi bringer det store skyds frem. Helena er det store skyds, vi bringer frem i dag. Aha. Ja, velkommen tilbage på kanalen. Du har efterspurgt min video med dig. Får tydeligvis flere views end alt andet, jeg laver. Så hey, we back at it again. I dag skal vi lave en draft. Come on. Fordi det er det eneste, vi kan finde at lave åbenbart, og det er ret simpelt, og det er sjovt at lave. Vi skal lave, ved, vi har prøvet først og fremmest at bare bygge mit draft, så har vi prøvet, at du lavede det flotteste draft. Nu skal vi selvfølgelig lave det grimmeste draft, også kendt som FIFA Mad Draft Challenge. Fordi vi skal bare vælge den, der ligner Mad mest, fordi vi skal. Det er tageligt sagt. Ja, også fordi Mad ser faktisk rigtig godt. Mad er faktisk en flot fyr. Han er sådan højt arrangeret på min would go gay for liste. What did he say? Well, anyways, vi skal videre. Vi har en draft på let, som skal bruges, og vi vælger bare en formation. Lad os bare hoppe direkte ind i det. Vi tager en 4-3-3, I guess. Og Helena, dit job er simpelthen nu. Du skal vælge den spiller, der er grimmest. Jeg kender en af dem. Hvem? Ibrahimovic, selvfølgelig. Ja, ja, og du kommer også snart til at kende Raheem Sterling. Ny Chelsea signing. Come on, let's go. Altid ready Raheem Sterling. My fucking guy. Det var også ham, der, filmede, da det var, at Danmark røg ud af EM. Det kan du huske. Sidste år. Han filmede? Ja, så de fik et straffespark i England, og så røg vi ud. Ingen idé. Okay. Jeg tager ham der Vardy. Jamie Vardy? Ja. Han er ikke særlig. Nej, men den kan jeg godt give dig, den kan jeg godt. Okay, solid start, solid start. Ja. Okay. Jeg vil sige, der er to muligheder her. Den ene, det er ham, der er Pelle. Ja, Abedi Pelle, ja. Ja, og den anden er ham, der er Grealish. Come on! Bare fortsæt. Ja. Jamen, altså, jeg har også tænkt mig at sige ham, der er Grealish. Jeg ved ikke lige, hvad der foregår med hans hår. Og jeg kan ikke helt bedømme hans ansigt helt, men han ser ikke særlig pæn ud. Nej, du ved, Jack Grealish er sådan min archi-nemesis. Altså, alt han gør, det hader jeg. Hvorfor? Det ved jeg ikke, det er bare sådan lidt en running joke på kanalen, at jeg ikke rigtig bryder mig om Grealish. Okay. Og det er så fantastisk, du vælger ham her. Let's fucking go. Er der Messi derovre? Du kan være kontroversiel her, hvor du valgte Ronaldo i den flotteste draft challenge. Ja. Yeah. Jo, så hvis der var fire pæne spillere ved siden af Messi, ja, så ville jeg tage Messi. Okay. Fordi jeg synes ikke, Messi er særlig pæn. Nej. Men i forhold til de andre her, der er han altså pænere. Ja, det er han. Det vil jeg faktisk give dig. Jeg kommer til at tage Maria. De Maria, ja, han er, Maria. Ja, han er heller ikke særlig køn. Du burde se nogle billeder af ham, det stikker helt af. Jeg afbryder lige kort videoen en gang for at sige, ja, jeg ved godt, hvad I alle sammen sidder og tænker derude. Kraus, giv os nu for fanden et sponsoreret indslag, og bare rolig, I fucking got you. Så here we go, skud til Lenebe.com, I kender det efterhånden. Godt, jeg skal give shoutout her igen, selvfølgelig betalt og sponsoreret det her, men prøv her. Igen, som jeg siger hver gang, Lenebe.com, undefeated i forhold til, hvis man skal købe. Basically, købe ting billigere, end de er. Altså legit, check der. Vi er på Nippe.com. Jeg går ind og siger her, hov, hey, 400 kroners PlayStation Network fill up for 48 euros. Gå ind og kigger. Wow, er det kun 357 kroner? Hell ja, det er det. Gratis penge. Hvem kan ikke lide gratis penge? Så jeg er selvfølgelig stor skud til dem. Det er der, jeg handler hver gang, jeg skal have FIFA points eller whatever, købe et eller andet. Det kan også være til, om I mangler spil til PlayStation, Xbox, computer. De har det hele, trust me, og de har selvfølgelig gode reviews inde på Trustpilot. Det er 100% legit, 100% trusted, ellers kunne jeg aldrig nogensinde drømme om at reklamere for det, og det kan jeg ikke understrege nok. Så ja, skud til dem, link som altid til dem nede i beskrivelsen. Håber vi begynder at tjekke dem ud, hvis I mangler noget til jeres diverse spil. Og ja, lad os bare komme videre med Foot Draften. Okay, vi har den næste, nede på midtbanepladsen. Hvad er det der? Okay. Ja, jeg synes faktisk, altså hvorfor er det de pæne, der begynder at komme nu? Ja, det er faktisk lidt sjovt. Ja, der kan jeg faktisk godt se. Der er faktisk nogle lade fag her. Det er faktisk ja, altså, good looking her. Vi har Griffo og Wow og Bellingham, ja, og De Bruyne. Ja. Skal du sætte sådan dialekt på, hver gang du udsætter den her? Okay. Jeg vil se ham der Tornstar. Ja, det tænkte jeg nok. Den er sådan ret oplagt her faktisk, fordi alle de andre ser faktisk ingen sådan okay ud. Ja, okay. Vi tager Tornstar der. Ham der den engelske der, ikke også? What props? Ja, han ligner enhver britisk komiker.
Det er faktisk true. Han er sådan alle britiske komikere, og mixer sammen i en. Lige præcis. Ja. Og det bliver også ham, jeg tager. Det er ham, du tager? Okay. Jamen, jeg har et gennemgående tema med englændere her. Det er faktisk vildt, at 3 ud af 5 picks er engelsk. Og man ville tænke, det var taktisk gjort. Ja. Men det er faktisk bare fordi, det er dem, der de griner. Ja, det er faktisk bare fordi, altså engelske fyre er generelt... Puha. Nå. Men vi har jo 2 hollændere. Ja. Men altså hollændere er generelt pæne. Ja, definitivt. De har så også pæne ud. Ja, selvom du vidderligt valgte en hollænder lige før. Hov, valgte en hollænder før? Du valgte Tornstrøder. Nå ja, det er rigtigt. Jeg havde ikke sendt hollænder. Så man var ikke særlig pæne i hvert fald i forhold til gennemsnit. Jamen, de fleste hollænder er pæne. Ja, okay. Fair nok. Altså. Ja. Men der er faktisk et svar med. Ja. I starten der ville jeg vælge ham der Milinkovic Savic. Ja. Men han er alligevel sådan, jo mere man kigger på ham, jo pænere bliver han. Der er lidt daddy over ham, faktisk. Okay, det var overhovedet ikke det, jeg tænkte. Og sgu, det var mig, der fantaserede lige totalt meget. Det var overhovedet ikke det, jeg tænkte. Ja, han er flot. Og jeg kan godt lide Vedatis årske. Ja. Det er sådan lidt fedt. Ja. Tak for lige igen at totalt rub it in, at jeg ikke har evnen til at gro et fucking årske. Det er fint, Helena. Tak for det. Mange tak. Det skal ikke, jeg har lavet gro i flere dage. Og det bliver ikke længere end det her. Så det er fint. Vi hopper ned til forsvaret. Vi starter med en venstre bak. Holy shit. Der er 4 spanske spillere at vælge mellem her. Og Günther. Ja, det er der Günther. Og mit andre, han er også køn nok, tror jeg. Han så køn nok ud. Synes du ikke, min anden er køn? Kigger vi på den samme person? Jamen, han ser da sådan køn nok ud på det billede, ikke? Juan! Det er Juan! Han er venstrefodet. Han er i hvert fald også kun en Juan ud af 10. Nice. Juan Miranda! Han har et langt ansigt. Det har han. Har et meget langt ansigt. Okay, han er faktisk ikke særlig pæn. Præcis. Tak. Det må blive Juan. Det bliver Juan Miranda, vi vælger. Ja, ved du hvad? Det bliver Juan. Makes sense. Det må blive Juan. Okay. Igen. Altså, okay, så vi har 4, der ser pæne ud, og så har vi Günther. Günther. Ja. Ej, jeg er cirka lige så høj som Milena. Hvad, som sikkert som at spille Quetta? Ja. Yeah. Jamen, han er da ikke særlig. Jeg er næsten lige så høj som ham. Det var sjovt. Jeg ved faktisk ikke, hvor høj jeg er, men jeg tror, jeg er deromkring. Jeg ved ikke. Var du spurgt, eller? Ej, hvor er du tavlig! Ha! Got him! Der har vi jo gode, gamle Michael. Vi har Frey Lundberg, Gnabry, Carrasco og Bruno Fernandes. Wow, han er pæn. Ja, Bruno Fernandes. Han er også portugiser. Det er bare sådan noget, du er bare sådan lidt, du har sådan lidt forudindtaget. Altså det er bare... Ej, og det er bare dig, der har ikke en idé om det. Men altså, du har heller aldrig været i Portugal. Jeg kan fortælle dig, at der er mange grimme portugiser. Okay. Du ser bare de heldige. Okay, de er heldige. Ja. Men jeg tror, det er sådan et krav i Portugal, at man skal være pæn for at være fodboldspiller. Ah, og der skulle lige noget andet på. Jeg troede bare, du sagde, at det er et krav i Portugal, at man skal være pæn. Altså sådan lidt... Det er lidt voldsomt, men altså fair nok. I get that. Jeg bliver bare dræbt, hvis man ikke er pæn. Ja, præcis. Babyen kommer ud. Blah, bro. Ugly as fuck. Plukker bare ned. Ja, nej. Jeg får mig fodboldspiller. Okay, så han skal simpelthen være pæn portugiser på fodboldspiller. Nå, men, altså har du ikke tænkt over, at sådan mange af de sådan portugisiske, spanske, argentinske, whatever, italienske fodboldspillere, de er pæne? Jo, det har du ret i. Men det er også fordi, de har også penge til at se pæne ud. Altså, det er jo ikke sådan, at det er nogen, der har fået lavet noget meget ved sig selv, vel? Altså, sådan, de der ører der, hvis han havde fået mange penge på starten, så havde han jo fået lagt dem ind. Ej, undskyld, det er også tavligt. Det er lidt vildt at sidde og diskriminere ind for, at hans ører stikker lidt ud. Det er faktisk virkelig seje ører. Det er lige der sådan en sommerfugl. Det kan jeg godt lide. Okay, jeg synes bare, du graver dit eget hul dyber lige nu, men altså, fair nok. Undskyld. Ej, det var bare... Shut up, bitch! Han er pæn. Det er en pæn mand. Ja. Det giver dig. Ham ved siden af. Carrasco. Han er også pæn. Mm. Selv et tema her. Jeg ved ikke ligesom helt. Der er lidt et tema over de to spillere, som gør, de måske lidt pæne. Ja, skæg. Jamen, det er skægget. Det er virkelig det, jeg mener. Ja. Det er skægget, der Jamen, okay, så prøv at lave en joke, og så skyder du mig faktisk bare ned. Det er så fint. Jamen, skæg er virkelig meget for en person. Man kan redde meget med et skæg. Jeg skal bare gå. Here we go. Der er nogle lidt unikke valg her. Jeg kan lide det, noget lidt specielt. Ja. Så Benzema, han ser meget sød. Ja.
Altså sådan, han ser bare så glad. Ja, han er meget glad der. Jeg ved dog sige, du sagde, han så ret sød. Altså, han har været anklaget for at blackmail en med et sextape. Ja, okay, den er ikke god. Altså, men hvis man kan se bort fra det, selvfølgelig. Jamen, det er heller ikke det, vi kigger efter lige nu. Nej, det er rigtigt. Det er, vi kigger efter, er han grim eller er han pæn? Altså, det er lidt ligesom, du skulle rate Hitler. Du er lidt nødt til at se igennem fingre med, at han har slået 5 millioner jøder ihjel. Men altså, ud over det, så har vi... Hey, nej. Wow, der er hold da kæft. Man kiggede sådan på de tre første og tænkte, nå, okay. Ja. Det er fint nok. Og så med de to sidste, og så gik bare videre bakken. Ja, det er rigtigt. Ej, jeg synes heller ikke, at Brooks er noget specielt. Han ser sådan lidt... Så kan han har nogle spots. Det er da lige meget. Okay. Man skal ikke dømme nogen for at have akne. Det der kan skyld. Nej, døm i stedet for at have flyveører. Altså, der. Alexander Pato. Ja. Han ligner sådan virkelig en klassisk fuckboy. Ja, det gør han vel. Eller også en del af mafien. Ja, 100%. Det er sådan en, faktisk bare begge dele. Jata ser virkelig pæn og sød. Ja. Altså, han ligner bare en rar mand. Mm-hmm. Det er sådan en svigermors drøm, det der. Det er Jata. Okay. Hvad er der galt med ham? Det er ikke... Nej. Hvis nu sviger mod strømmen. Nej. Det er ikke sådan... Nej. Det var nye borgerlige eller sådan noget, så kunne det godt være, at han ikke var sviger mod strømmen. Nå, Brooks for Wales. Ja. Køn mand. Ja. Altså virkelig køn mand. Ja. Han er bare sød. Hvor gammel er han egentlig? Han er... Men hvorfor vil du gerne vide det? Nå, det må blive... Alejo. Alejo? Ja. Ham tager vi. Og med det, så har vi den aller sidste spiller. Helena? Ikke ham der, Guendouzi. Guendouzi, han har sådan crazy eyes. Jesus Christ, det har han faktisk virkelig. Det gør han. Hold da kæft, det er altså skræmmende. Nå, men jeg tror også, det er ham, jeg går med. Guendouzi, det er, og med det så har du valgt en fuld trup. Vi skal bare have en træner ind. Og så er vi done. Og her skulle du selvfølgelig også vælge den grimmeste. Det må jo blive Urban. Jeg skulle lige sige, den er totalt easy. Eller Urban. Vi går til Urban. Urban. Ja. Og mine damer og herrer. Draften bliver i alt 150 rating. Wow! Ladies and gentlemen, som vores kære N'Golo Kanté vil sige det, vi har holdet her, som jeg kan se, jeg har forsøgt at gøre lidt ud af det, og så indså jeg sådan til sidst, at det var faktisk lidt ligegyldigt, fordi jeg kommer ikke til at spille med holdet. Men det er sådan her. Holderen er på 69. Meget passende. Jeg kommer i hvert fald ikke til at lave 69 med nogle af dem her, fordi Jesus fucking Christ. Grimt. Hvis man skulle vælge den pæneste ud af dem her, hvem vil du så vælge? Det må blive ham der, Paul. Paul. Of course. Ja, men der er bare ikke andre pæne. Der er bare ikke andre, der er portugisere. Så ja. Selv når man skal vælge den flotteste eller grimmeste, så er det en portugiser. Der er bare noget der. Men jeg har ikke noget for portugiser. Dum. Du så mig lige. Ja. Jeg sender det her ind til FBI, og så kommer de efter dig. FBI? Ja, altså dansk FBI. Det er FBI, kan du ikke det? Altså politiet. DFBI, har du hørt den dansk film baningsindustri. Kom efter dig. Nej! Jeg kan også sende these efter dig. Ej, for dumt, så kunne du tænke mig at sige these nuts. Fuck sake. Jeg troede, det havde. Jeg troede, so close to greatness. Men ja, mine damer og herrer, greatness var det, vi opnåede i dag med den her geniale... Geniale collab. Helena, she's back. Og det er nok ikke sidste gang, vi ser hende her på kanalen, fordi jeg har nogle banger idéer, vi skal have lavet. Så ja, apropos banger, det vi begynder at gøre nu. Tak fordi I så med alle sammen. Det var en kæmpe fornøjelse. Skud ud til jer. Der er link, som der er faktisk ikke rigtig link. Jeg ved ikke, hvad jeg prøver at sige. Men ja, tak fordi I så med. Big up til jer. Håber I nåede videoen. Smid en like på videoen, hvis I nåede den. Subscribe, hvis I vil se mere. Og vi ses.